portionen, hvad der er i din kødpølse. Det er der ikke mange danskere, der gør, før ham her i 1981 toner frem på fjernsynsskærmene. Her kan man se de hvide fedtpartier, som ligger i den festlige røde masse. Det ser jo lækkert ud. Den dejlige, faste konsistens, den skyldes konsistensmidler. Konsistensmidler, som for eksempel kan være alginsyre, carrageenan, furcelleran, cellulose, gurgummi osv. Hvordan ville det her lille stykke Danmark nu tage sig ud, hvis de fanatiske modstandere af tilsætningsstoffer fik indflydelse? Hvad nu, hvis disse folk fik magt således, som de har agt? Ja, så ville pølsen komme til at se således her ud. En hvid pølse, uappetitlig, vil mange synes. Det er også muligt, at det ville komme til at knibe noget med konsistensen. Lad os se lidt på konsistensen af den her pølse. Nu skal vi se, hvordan din lungefunktion er. Du skal prøve at tage den grønne der og puste i den. Det kan godt være tv-kemikeren får danskerne til at trække på smilebåndet. Men det er dybt alvorligt ment. Ja, det er godt. Tilsætningsstofferne er under mistanke for at give både kræft, fosterskader og allergi. Der kan vi jo se, at dine luftveje de er meget, meget sarte. Og mange af dem er forbudte i de andre nordiske lande. Problemet er bare, at danskernes smagsløg ikke altid er lige fornuftige. Se bare, hvad man får ud af at servere pølser for en skoleklasse. Og de unge forbrugere har accepteret fabrikanternes kunstige smag og farve. Det viser en undersøgelse på Gastronomisk Institut. Alle de unge smager foretrak en industriskabt wienerpølse frem for den hjemmelavede ægte vare, der også blev serveret. Så madkemikerne har været dygtige. Madkemikerne kan skabe enhver tænkelig smag. Her kigger programmet for den gode smags skyld på reklamekampagner fra amerikanske fabrikanter af tilsætningsstoffer. Kampagnerne er direkte skræddersyet til de danske fødevareproducenter. Herren i laboratoriet her, han arbejder i firmaet McCormick. Han har lige opfundet ny vaniljesmag, og det var på høje tid, fordi den naturlige vanilje er nemlig blevet for dyr. Kakao er også blevet for dyrt, men de her sager, de er nu ikke lavet af fugtkakao. De er lavet af ægte Tikarop, hvad det så er for noget. Firmaet Durkee er også med i kakaokapløbet. De har lavet kunstig kakaosmør. Kakaobønnen, det er en hård nød at knække, siger firmaet. Nu skal der være smag på kyllingerne. Fitco præsenterer her en ny type kyllingesmag. Kyllingesmag i gourmet-type, som vil gøre deres produkter til en profitabel succes i supermarkedet. Osteerstatning. Den kan erstatte rigtig ost fuldstændigt. Så er vi af med den. Den her ost er også sundere end rigtig ost, fordi den ikke indeholder så meget kolesterol, som rigtig ost gør. Den holder sig også bedre. Brug Ottens kunstige baconsmag og grin hele vejen hen til banken. Tilsætningsstofferne er med til at gøre madvarerne konkurrencedygtige på prisen, og det er noget, der tæller hos de danske forbrugere. Det kan godt være, det er billigt, men det er også fup og fidus, mener tv-kemikeren. Og for at skære det budskab ud i pap, må han i køkkenet igen. Her vil han lave hindbærmarmelade som det, man køber i butikkerne. Starter med at veje 600 gram sukker af. Vi varmer op til kogning, samtidig med, at vi rører lidt rundt. Det, der først mangler, det er farve, og vi tager farven Amarant. Amarant er en rød farve, om hvilken man ved, at den giver fosterskader. Tartrazin er en gul farve, om hvilken man ved, at den kan fremkalde allergier, og nældefeber, astma og den slags. Her har jeg syntetisk hindbæraroma. Det er fremstillet ved syntese. Det har altså intet med naturlige hindbær at gøre, men det lugter lidt derhen af. Ja, så er hindbærmarmeladen færdig. Nu er den blevet kold, og de kan se, at den er stiv, som den skal være. En pølse skal serveres med følelse, uden savsmuld og strøelse, og på 3 tårnet sølv.
medister. Tidens græsrodsorganisationer øjner også en god sag i de pumpede pølser og kunstige marmelader. De går i aktion rundt om i supermarkederne i direkte nærkontakt med forbrugerne. I Aarhus demonstrerede Nora-gruppen i 12 supermarkeder i dag. De anbragte stærkt blåfarvede madvarer i kølediskene og overlod det så ellers til kunderne selv at undre sig over de uappetitlige varer. Farvestoffet hedder indigotin, og det er ifølge Nora godkendt til farvning af madvarer. Uden for forretningen fik kunderne forklaringen på Noras demonstration. Formålet er at påvise, at det er tilladt at putte alle mulige farvestoffer i vores fødevarer. Også blå farvestoffer, hvis man har lyst til det. Man kan snyde forbrugeren til at tro, at de ting, som er inde i forretningen, er bedre, end de faktisk er. I dag er spørgsmålet om tilsætningsstoffer eller ej noget EU bestemmer. Danmark er jævnligt op og slås med de europæiske kolleger om, hvad og hvor meget farve og kemi, der må være i maden. Men da de her amerikanske billeder rammer de europæiske tv-skærme, så klapper alle europæere pludselig i takt med danskerne. This was irradiated on October 25th, 1972. That's 72. So it's nearly, it's a month short of being 14 years old. And this aluminum foil pouch smells like a ham. Again, 1 month shy of 14 years old, smells very good, like a good Danish canned ham that we get locally in the supermarket. And it has an excellent ham flavor as well. One would never know that this is a 14-year-old slice of ham. Bestrålet mad er næsten for godt til at være sandt. Det fjerner alle fødevareindustriens problemer med hygiejne og holdbarhed. For strålerne slår effektivt alle bakterier ihjel. I Danmark er det kun krydderier, der må bestråles. Men de ganske få virksomheder, der kan udføre bestråling, gør det ikke i praksis, for forbrugerne vil ikke have det. Ordet bestråling har en odiøs klang, og jeg tror, folk har svært ved at skulle indstille sig på at indtage noget, som er bestrålet. Jeg tror, at blandt andet Tjernobyl har haft en væsentlig indflydelse. Folk sammenholder ordet bestråling med A-kraft, med forurening. Hollandske jordbær i september, de må da mindst være bestrålet for at kunne holde sig. Udenlandske frugter er altså mistænkeligt flottere end danske, og så holder de længere. Jeg vælger altså dansk, så er de ikke bestrålet. Selvom ingen endnu har bevist, at en bestrålet agurk er farlig, så er det et meget godt eksempel på, hvad der afgør, om en madvare ender i indkøbsvognen. Ser brødet ikke ud, som det plejer, og er varedeklarationen mistænkelig, så siger vi nej tak. Og en ny madskandale lurer som regel altid lige om hjørnet, så den bare til at bekræfte os i, at det ikke er helt ligegyldigt, hvad det er, vi propper i munden.